traktor, Tom? Der er en knaldrød traktor på Grønhøjgård, som har det sjovt hver eneste dag. Og hvis 4 har problemer, har et job eller to, Så det er Traktor Tom, der klarer den sag. Det er Traktor Tom, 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 Tom. Hvad kunne vi uden din hjælp? Han kan vi lide, Tom, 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 hurra. Ja, han er uundværlig. Frokost i det grønne. Det var en stille søndag morgen på Grønhøjgård. Fie var ved at lave mad. Nej, Wuff, det er ikke til dig. Du har fået morgenmad. Du skal bare lade det være. Mads skulle også til at lave mad. Han havde lige fået en helt ny havegrill. Prøv lige at se, Fræs. En Grillomat 2000 havegrill med super trækulsopsamler. Er den ikke bare flot? Og nu skal den afprøves. Men mens Fie og Mads nød deres fridag, var der nogen, der var begyndt at kede sig. Der er nu ikke noget som udendørs madlavning, Fræs. Ja. Der er ikke noget, der slår smagen af trækul. Ups, den må jeg hellere ind og tage. Hjemme på gården havde Bot og Kvik endelig fundet på noget at lave. De legede vind tør. Først var det Kvik, der skulle gøre noget. Og så var det Bots tur. Mads snakkede stadigvæk i telefon. Det siger du ikke. Nej, sagde hun det? Det er ikke rigtigt. Ja, det er altid os, Jorden. Det var hyggeligt at snakke med dig. Hej, hej. Nej, se hvad der er sket med mine pølser. Hvorfor sagde du ikke noget, Fræs? Selvfølgelig skal de da ikke se sådan ud. Undskyld, Fræs. Det er jo ikke din skyld. Men altså, jeg havde bare sådan glædet mig. Jeg er hundesulten. God idé, Fræs. Jeg spørger Fie, om jeg kan låne nogen. Men Fie havde travlt med at berolige Mu og skramle. Okay. Jeg ved godt, at Fræs og Kvik kan være lidt frække, men de er altså heller ikke så gamle. Nej, I har ret. Det er ikke nogen undskyldning. De skal opføre sig ordentligt. Det skal jeg nok sige til dem, når jeg ser dem. Jamen helt sikkert, jeg siger det. Jeg lover det. Ved du, hvad problemet er, Tom? Det er søndag, og alle keder sig. Jeg vil ønske, jeg kunne finde på noget spændende, vi kunne tage os til. Der er Mads. Det kan være, han kan finde på noget. Hej, Fie. Hej, Mads. Hvordan går det med din nye havegrill? Det går fint. Men jeg ville lige høre, om jeg kunne låne et par pølser af dig. Ja, selvfølgelig. Jeg har nogle i køleskabet. Det er sjovt at spise udenfor, synes du ikke?
Jo, det er skønt. Det er det bedste. Hvad siger du, Tom? En skovtur? Det var en god idé. Så er der heller ikke nogen, der finder på at lave ballade. Hvad siger du, Mads? Tja, jo, hvorfor ikke? Skønt. Jeg tager noget lækkert mad med til os alle sammen, og du kan jo tage din grillmad. Først kørte Fie og Tom rundt på gården og inviterede alle med på skovturen. Så pakkede Fie forskellige slags mad til dem alle sammen. Godt. Gulerødder til vrinsk, sukkerknaller til kvik, nogle lækre kiks til vuff, brød til rap og nap og lidt majs til hønsene. Ja, jeg har da også noget til dig. Nogle lækre sardiner. Og kort tid efter var der frokost i det grønne. Mads holdt godt øje med sine pølser, mens alle de andre morede sig. Traktor Toms ture var utrolig populære. Alle ville have en tur. Stakkels Tom. Det var hårdt arbejde. Imens pakkede Fie den mad ud, hun havde taget med til de forskellige dyr. Godt. Her er vrinsk gulerødder, kviks sukkerknaller, mivsens sardiner, vuffs hundekiks, brød til rap og nap, hø til mue og lidt majs til hønsene. Hun var ikke klar over, at Bot og Kvik jagtog hende. Kvik var i sit uartige hjørne og byttede om på alle madkasserne. Hvordan går det hos dig, Mads? Rigtig godt, Fie. Jeg håber, du er sulten. Det er jeg, og jeg tror også, at alle de andre er ved at være rigtig sultne nu. Pølserne er perfekte, hvis jeg selv skal sige det. Lad os spise. Kom så alle sammen. Det er spisetid. Værsgo. Åh nej, Hvad er der, Fie? der er byttet om på madkasserne. Hvordan i alverden er det sket? Ja, vi kunne jo starte med at prøve at spørge Kvik. Det er meget mystisk, at han er den eneste, der har fået den rigtige mad. Ja, og han har været temmelig fræk hele dagen. Kvik, er der et eller andet, du gerne vil fortælle mig? Nå, det var altså dig, der fik Kvik til at gøre det. Helt ærligt, I to. I har da været helt ustyrlige i dag. Hvad synes I, vi skal gøre for at få lavet om på det? God idé, Tom. Så mens Tom slappede af, var det Bot og Kvik, der stod for rundturene resten af dagen. Alle havde en dejlig dag. Bortset fra Mads. På grund af balladen med madkasserne var hans pølser brændt på. Igen. Men senere på dagen, da Tom kørte alle hjem, inviterede Fie Mads på middag i stuehuset. Det er sødt af dig, Fie.
Jeg har næsten ikke fået noget mad i dag. Jeg bagte en dejlig tært i formiddags, og... jeg tror næsten, jeg ved, hvor den er blevet af. Jeg må vist have mig en snak med Wuff i morgen. Indtil da kan jeg kun tilbyde dig nogle pølser. Fie, pølser er bare helt perfekt. Det er Traktor Tom. Tom, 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 Tom. Hvad kunne vi uden din hjælp? Han kan vi lide. Tom, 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 hurra. Ja, han er uundværlig. Ja, han er uundværlig.